Jeg gør der af princip aldrig kedelige ting. Hvis det er kedeligt, så lader jeg være. Så tjener jeg ikke så mange penge, men til gengæld så har det sjovt altid. Jeg synes rigtig meget, at drivkraften i projektet forsvinder, hvis økonomien bliver blandet ind i det. Skiene koster meget mindre, end hvad de burde gøre, fordi at jeg synes, det er helt vigtigt, at dem, som går rigtig meget op i ski, som ofte ikke har nogen penge, fordi de er 25 år og skibomse, at de har råd til at betale dem, fordi at det er ligesom dem, som kan bruge, at jeg kan specielt bygge dem. Jeg har altid haft lidt svært ved hierarkier. Så når det er en hierarki, var det nogen, der kan bestemme over uden grund, eller man skal sige. Så derfor så tror jeg, at jeg har altid valgt at gøre ting selv. Så kan man bestemme selv, og så kan man føle sig helt fri, eller gøre det, som man har lyst. Jeg har en idé om, at så længe man går op i det, som man godt kan lide, så bliver man rigtig god til det, man godt kan lide. Og så bliver man også kendt for at gøre de ting, som man faktisk godt kan lide at gøre. Så hvis man snakker businessplan, så er det ligesom det, jeg bruger som businessplan. Altså bare altid dyrke det, som jeg godt kan lide at gøre. De første ski, som kom ud af pressen, jeg ventede i 2 timer, tror jeg, på at være helt sikker på, at det var gennemhærdet. Men altså, jeg kunne slet ikke sidde stille. Jeg løb rundt der i lokalet og var helt oppe på dupperne. Så jeg skar dem ud mega hurtigt og slæbte dem til og hoppede ind i en bus og kørte til Frankrig samme aften, som de kom ud af pressen, tror jeg. Bare for lige teste dem, bare for lige sådan. De var vel på en eller anden måde de fedeste ski at bygge. Det er det absolut første. Det er stadigvæk ren juleaften at pille et par ski ud af pressen. Også hvis jeg skal sælge dem, eller det er mega spændende. Og bare se, om det bliver sådan, som det skulle blive.